Here, I'm driving up the new nature tower in Gieselfeld, or, to be more correct, I'm being driven by my personal assistant Frolrik. I can't steer my wheelchair myself. I can't move a single finger. I can't even talk. Therefore, there's a narrator reading my words. A respirator is breathing for me. Don't pity me. I'm fine. I'm just like you. We all have limitations. And I overcome mine with the help of my helper team. My helpers are vital for my life quality. They keep my respirator running. They tune and trim me to every new day. Nogle af dem vi bruger, og mange af dem bare, hvis der en nødtilfælde, at vi har ekstra udstyr med. But most importantly, they create a foundation for an independent life. When I'm in Plantorama, I just go crazy. I love flowers. I could buy the whole store. Det her? Det den her? Skal vi købe det? Edward is a paramedic from Canada, where he grew up. Jeg sætter det her, så vi henter det på vej. His father had ALS, and Edward cared for him to the end. Vil du have en vilje? Det den her slags, at du vil gerne have? So Edward is a highly qualified helper. Kan du godt tænke dig den her? Ja. Så har det noget blomster og så noget på vej. Er det flere orchids, at du vil gerne købe? Skal vi køre videre? Er det noget herovre? Du vil gerne købe en buket, Jutta? Ja. Hvor køber man en buket her? Edward is almost never sick. I think it's his lifestyle. He's a vegetarian, practices yoga, and meditates. I must say, my helpers keep me young. Well, at least I'm regularly updated on what's in and what's cool. It doesn't hurt to have ALS. I've gotten used to it. I can't do anything myself, except think, feel, and sense. I once read something the famous psychologist Jung wrote. A disease is truly removed only when it has removed the false attitude of the ego. We do not cure it, it cures us. A man is ill, but the illness is nature's attempt to heal him. From the illness itself, we can learn so much for our recovery. How can ALS heal me? How was my ego false? I have always been philosophically inclined and speculated over the meaning of life. My ALS diagnosis came as a shock. Sven O has been my best friend for 45 years. We know each other inside and out. Of course, he had to be one of the first to know. Jamen, jeg har lyst til at starte med, hvordan jeg blev meddelt, at Biver pludselig stod i en ny situation med en voldsom diagnose. Og det var meget voldsomt, ikke? Fordi vi havde jo kunne stå på ski og ture rundt lige som vi ville, og det ville jo meget hurtigt aftage. Men der var jo dog trods alt en tidshorisont, som man ikke kunne vide, hvad var. Kort eller lang, 2 eller 4 år.
Jeg kan ikke få øje på en fregn, der faktisk er forandret. Det har været jeg tror for biver har det været en kæmpe træning i tålmodighed. Fordi altså hvis man skulle hen og gøre sådan der, købe fisk på kajen i Skagen eller et eller andet, så gør vi det nu, og så gør vi det. Og så skal man ikke først kontrollere, om sædet det sidder rigtig højt af bilen, og vinduesviskerne kan køre. Og det oplever jeg helt fra starten, at det har nok været det har været en meget stor ting, der forsvandt ud af livet, og køre bil, fordi det var en kæmpe fornøjelse, Biver havde, og han delte det med hvem som helst, der ville med ham. Og det er jo klart, på et eller andet tidspunkt, eller det holdt jo altså op ved, at benene begyndte at krampe, og så måtte det stoppe. Ligesom han skriver i bogen jo, at den tid, det tager at smøre barberskum på, ikke? Når hjælperne skal barbere ham. Ikke? Det var den tid, det tog fra, at han gik ind i badeværelset, til han var ude glat barberet. Ikke? Og det er jo også et kæmpe glæde, at det grundlæggende, lige kommunikationen og framingen, men det er jo et mere ydre vilkår, end den sympati for hinanden som mennesker. Og der er ikke nogen grund til at forandre den, fordi der er intet i mennesket, der er forandret af, at du har fået et kæmpe handicap som jeg ser det. Og det tror jeg faktisk også gælder nogle af Bivers bekendte, som har ALS, at de er sgu lige så individuelle, som de har været, inden de fik... I haven't always had ALS. From childhood, there's been a cloud of nervousness hanging over me. I bit my nails well into my 30s. At the time, I lived a totally normal life. I had a good job in the plant industry and lived with my girlfriend, Yuta. Drank ample wine, but it was totally normal. If anyone is in doubt, ALS is an excellent cure for nail biting. Here, my friend Torben tells about what I did in the plant industry. Jamen, Bivers liv, det var er jeg slet ikke et øjeblik i tvivl om, fordi det var sådan et liv, ligesom jeg selv havde, da jeg selv var potteplanteindkøber og sælger. At man fæs Danmark rundt fra det ene gartneri til det andet i sin bil og kørte 60.000 kilometer om året, og så ringer kunden og siger, at jeg vil gerne have nogle tomatplanter eller et eller andet. Kan du finde det? Og så skal han finde det. Og den kunde der var en stor kunde, så det var jo ikke sådan noget med at komme ud et sted og så sige, jamen, har du 500? Altså nej, det var jo et spørgsmål om, har du 500 kasser? Eller 5.000 kasser af det der? Og det var ikke noget, man bare sådan, dengang slog man jo ikke bare ind på internettet, og så sagde jeg googler lige, hvem der har det der. Og det var hamrende vigtigt at holde sig orienteret om, fordi i slut 80'erne og begyndelsen af 90'erne, der var der faktisk kamp om varerne. Der var faktisk flere købere, end der var udbud til i markedet. Så man skulle hele tiden være på forkant. Og det var selvfølgelig nok også derfor, at den der supermarkedskæde, de havde set, at de var nødt til at have deres egen organisation. Man var nødt til at have en, der hele tiden kunne køre rundt og holde sig orienteret. Og han var godt kendt. Og så hørte vi, at Biver han blev sygemeldt. Og vi vidste ikke rigtigt, hvad det var. Men det var så... Og så gik der... Jamen det ved jeg ikke. Der gik jo måske et års tid eller sådan et eller andet. Og så lige pludselig en dag, så kom Biver trillende ind i gartneriet. Og det var der, hvor det første gang gik op for mig, hvor hurtigt at det her det kunne komme til at gå. Fordi at Biver han kom på sådan en crosser. Sådan en invalide crosser. Så han kunne jo snakke. Men efterhånden så kunne vi også mærke, at nu begyndte det også at gå ud over hans tale.
Fordi det er jo det forfærdelige ved ALS, det er, at det lammer jo også talen. Nu har han jo bare nogle fantastiske unge mennesker, der hjælper ham med at komme rundt og besøge de gartnerier, som han jo et eller andet sted hen har fået et forhold til og har kommet i sin professionelle karriere. Nu kommer han her faktisk i sin ALS-karriere, fordi det vil jeg sige, han har faktisk bevist jo, at han kan leve med den sygdom. Og det er jo det med livet. Der er ikke en ommer. Jeg kan godt sige, at han har jo et job i at formidle sygdommen over for andre, og det synes jeg jo er fantastisk. Jeg ved jo ikke, hvordan det er at gå på pension. Jeg er heller ikke klar til at gå på pension endnu. Og det er jeg sikker på, at det var Birger heller ikke. Det var måske nok derfor, at han måske sagde, at jamen, når ikke jeg kan de der ting der mere, så vil jeg bare ikke være her. Men nu har han jo fundet ud af, at han kan jo godt de der ting der alligevel. Der er bare nogle andre, der hjælper ham med at gøre det. Men det er hans tanker, der udmønter sig i andres handlinger. Det kan han jo se, og det har han tillid til, at det er det, der sker. Det er jeg sikker på. Birger har jo altid gang i et projekt, så når han kommer, kan han altid fortælle om enten han skal et eller andet sted hen, eller han har lige været et eller andet sted hen. Men jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at det er lige nøjagtigt det der gør, at han holder fast og holder ved, at jamen, i morgen er der en dag, hvor jeg skal nå at være færdig med det her. Og når han er færdig med det der, så har han allerede det næste projekt. Og det er derfor, jeg siger til Birger, jeg er sikker på, at det er alle de der projekter der, de holder dig i gang. It is definitely not a hobby business that Torben runs. Rosa Danica produces 14 million plants each year. It is important to streamline production, just like Torben is doing by working towards organic roses. After 13 years in the plant and flower industry, I miss coming in the greenhouse, just like an old circus house misses the big top. Yuta and I hold lectures every so often. What I mean is, Yuta lectures and I come along as eye candy. Nobody checks their Facebook or Instagram when Yuta has the floor. Og heldigvis så har Birger stadigvæk lidt mimik og kan smile, og det er jeg dybt taknemmelig for. It's obvious why I smile to Yuta. She is the most beautiful woman and the smartest person I know. Og som I alle sammen ved, så kan øjnene se rigtig meget. De kan lyne og torden, hvis man er rigtig vred. Og de kan være de varmeste og kærlige. Og øjne, ja, selvom Birger ikke kan give mig et knus, så føler jeg faktisk nogle gange, at han næsten kan omfavne mig med sine øjne. Sådan føles det. For the last 20 years, my eyes have been the basis for all communication. It started to go sideways 7 years ago, when it gradually became more difficult to use my eye-controlled computer. Ever since, I've used a letterboard system to communicate, and it has begun to falter. In the hope to avoid a locked-in state, I've tried everything I could. It's fortunately the basis for developing a brain-computer interface-based communication system. I will travel to the ends of the earth to find such a system. The combination of human and computer opens an endless world of possibilities and entertainment. Here, I'm flying a drone with my thoughts. I haven't always been as happy as I am now. It wasn't always so easy to find happiness. It wasn't always roses. My totally normal life took a surprising turn in '92 when I met a talented clairvoyant. Let's call her Evelyn. And the courage to climb your spiritual mind. Once, Evelyn revealed a part of a past life. Going back, we knew each other back in time when you were a student in my father's learning
he taught philosophy in China. You went through a type of crisis because you felt that you had not got the appreciation and the respect that you felt you deserved, and you became angry and you ran away. It really took me by surprise that I had lived in ancient China in an earlier life, and that I had run away because I was too proud and had not learned humility. Maybe that is what young meant. Contemplating the meaning of life was not something I learned at home. Existential discussion didn't exist. On the rare occasion when my dad concluded a religious discussion, he always said, "There is no doubt that the Bible was written by some really smart people." I don't think he ever read a single line in that holy book. The closest we came to a religious practice was dancing around the Christmas tree. How do other people with a disability get along? And have they thought about whether there is a meaning with their disability? I've asked a few friends of mine who have ALS to define the disease in a few sentences. This is what they said. ALS is a beast. Living hell. By 1,000 cuts. Living with a death sentence and praying for a cure. Helvedes sygdom. Men man kan have et godt liv. My brain still works, but my body has failed. ALS er ikke en dom om at dø, det er en dom om at leve. ALS is the worst of all diseases, and if you don't think so, ask my wife and children. We are not dying slowly, we are living quickly. ALS is a cruel and heartless warden. What do I mean by this? Eventually, when you lose your ability to speak, to move, and to take your own breath, you are truly a prisoner in your own body. Once I learned how to listen to my brain and focus on only one thing at a time, my life got a whole lot easier. ALS is not a disease, it is a style of life. I wouldn't miss it. There are many opinions on living with ALS. Are there just as many explanations about the meaning of disease? On several occasions, I've met Astrid. She's had a relatively challenging life. Do you believe that there is a meaning with your disability? No, I do not believe that there is a certain meaning with my disability. I am not religious. I think it would be much more unpleasant and scary if a god or some other spirituality had decided that I was to have this disability. And in general, if something has created evil, pain and suffering, it would just be incomprehensible. I'm very scientifically orientated. I believe in numbers and evidence. I just want to relate to the explainable. I have my disability because the doctors made some mistakes, which resulted in a lack of oxygen, and this caused my brain cells to die, and therefore I, as a logical consequence, got brain damage. I do not care about the reason why I was so unlucky during my birth. But I do care about the importance of the mistakes being prevented in the future and how we can get the most of life as possible despite having a disability. I know that life is alone because I was at death's door during my birth. It has given me a different perspective on life. I have been through a lot and it has made me who I am today. It is a fact that we, as humans, are products of what we have experienced and been through. The episodes of our lives have shaped us as persons. The experiences you have are essential for the set of habits, norms, and attitude. Those things determine how we think and act. Thus, I would not have been the same if the hospital had never made those mistakes, and I would not have gotten my disability. Despite having a disability, and therefore not having the same conditions as the majority, be an obstacle in living the life you want, but it depends on the right conditions being established. What do you want in life? I am convinced that all lives have the potential and contain the quality of life, and every life is worth living. The prerequisites for this are the right conditions. Therefore,
I am very dedicated to the battle for better conditions. That's why I am on the committee for the Danish Youth Handicap political organization, called the Association of Youth with Disabilities. I want to help other people with similar challenges as I experience. It is a fact that it is difficult to live in a society filled with prejudices about people who is a part of a minority. Therefore, the culture should strive towards information and facts, instead of untruths of people with disabilities. In order to break down those prejudices, it is important that we, the people with disabilities, stand forward and show society how a life with a disability really is and demystify the taboos of having a disability. On that occasion, I am writing a book that brings attention to the hidden facets of life with a disability and the beauty of life despite the power of conditions. More concrete, my goals are graduating from high school next summer. Afterwards, I am starting at university and I will then move to Copenhagen. I have considered studying physics or a bachelor that will qualify me for a master in neuroscience. I know that it is going to be difficult, but it is also a battle I will fight. I do not give up. Astrid is very well spoken with her computer program, but it takes a long time to formulate sentences. It has taken 45 minutes for her to answer my questions. My ALS friend, Arne, is Denmark's equivalent to Stephen Hawking's. He researches areas that very few understand. At least I don't. Arne is a professor of theoretical high-energy physics. It is something to do with black holes, superstring theory, and things like that. I'm visiting Arne at the University of South Denmark. Is it isolating to have a job that none of your friends can understand? Jeg går jo på arbejde hver dag, og har masser af fysikvenner, og diskuterer ofte fysik. Do you think there's a deeper meaning with your ALS? Jeg aner det ikke, men måske er det blyforgiftning. Jeg samlede på bly, da jeg var barn, og smeltede det sammen. Min form for ALS er netop den sporadiske, eller måske er det virkelig blyforgiftning. Why do you think that you got ALS, or is it totally random? Jeg mener bestemt ikke, der er nogen højere mening ved, at jeg fik sygdommen ALS. Det er sandsynligvis helt tilfældigt. You are a physicist through and through. Jeg tror bestemt også selv, at jeg kan blive den nye Hawking. Jeg mener selv, at jeg har løst universets gåder, og jeg går imod Hawkings idéer. Arne is an extraordinarily gifted human, and the closest that I have come to mind over matter. I've been Facebook friends with Rasmus for a few years, but I've never met him in person, but I'm on the way to meet him now in Kolding, where Rasmus lives. I'm excited to meet him and hear what he has to say. Do you think there is a meaning with your disability? Jeg ved ikke, om der er nogen mening med det, altså. Altså, mit handicap er jo kommet, fordi jeg fik for lidt ild ved fødslen, altså. Men om der er nogen mening med det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. What are you burning for? Jeg leder efter ting, hvor jeg kan bidrage med, altså. Så man på den måde kan blive inkluderet i samfundet. Men alle steder, hvor folk gerne vil lytte på mig, der er jeg ude og holde foredrag. Fortæller om mig selv, og det ved jeg er med til at fjerne nogle fordomme omkring det at have en handicap. Jeg er også meget aktiv på Facebook, og jeg tager ud og ser håndbold, og meget musikglad, og jeg er politisk aktiv. Og jeg er egentlig meget åben, og folk må spørge om alt det, de vil. Altså.
Så jeg tror, det er vigtigt, at man ser mulighed frem for begrænsninger. Jo, selvfølgelig er der også dage, hvor man bare tænker, kunne man bare løbe en tur, ja. Men det kan man så ikke. Men alt i andet, så har jeg et godt liv. I met Farhang at an event celebrating the Indian guru Amma. Farhang has a totally different point of view on his disability. Siden da kom jeg på hospitalet og blev indlagt, og så gik der sådan 10-12 timer, hvor jeg blev mere og mere afkræftet, og faktisk var ved at dø. Så døde jeg faktisk, og kom i kunstig koma i 3 dage. Og den oplevelse gjorde, at jeg blev mere bevidst om, hvem jeg var. At det kunne måske... Altså sådan det ud af, at det ikke kunne være min krop. Altså jeg havde sådan en sjæl indeni, som gerne ville være her, kan man sige. Så jeg blev meget spirituel efter den oplevelse. Så jeg fik en anden, altså en ny chance til at få det liv, jeg gerne vil have, kan man sige. Så jeg blev meget mere åben og mere taknemmelig over det krop, jeg har. Altså lækkert med at sådan være til pris på, at de små ting, kan man sige, så er der også små ting, man kan sætte pris på, men det sætter mere pris på, hver gang jeg går meget op. Så jeg kan markere træksvær, og jeg er i live, og bare acceptere sin tilstand, i stedet for at være arm på mig selv, på min krop, og kæmpe med min krop, så vil jeg acceptere den, og give mig selv lov til at være nu og være positiv over de små ting. Og så bruger jeg tid på at meditere, og hvor jeg kan finde mig selv. Hvor min krop er i forandring, men min sjæl, den er altid intakt. Jeg bekæmper ikke smerte, men jeg bliver med det. Sådan accepterer, at hvis der er en smerte, enten fysisk eller psykisk, så vil jeg være med den, i stedet for at kæmpe med den. Så jo mere jeg kæmper, jo mere smerte vil jeg få. Så jeg har været sådan at acceptere smerten, kan man sige. Altså, vi skal ikke undgå smerte, for vi kan ikke, for vi var vores smerte døde. Så man bliver nødt til at acceptere det. Vi kan ikke få en anden krop, kan man sige. Ikke her nu i hvert fald. Så det er i hvert fald ud af, at man bliver nødt til at acceptere den krop, man har. For det er det eneste måde, man kan være her på, hvis man gerne vil være her. For alternativet er, at man kan være død. Så for mig så er det en gave, og jeg accepterer fuldt og siger, okay, jeg har i hvert fald den redskab i form af min krop, og så bruger jeg så være min krop til at udfordre mig og få livsstilen, altså generelt. Så jeg har været overgivet til min skæbne, kan man sige. Farhang has a more optimistic attitude towards his handicap. It must be nice. Among those with a disability, there are many different explanations for disease and disability, and just as many different attitudes towards how one uses their abilities. For me, it's totally abstract to live without a meaning or a goal. From our circle of friends, both Yuta and I know that there is a big difference between attitude of life and courage. A new priest has started in our area. Maybe he can say something about the meaning of suffering and disease. How does Christianity explain disease and suffering? Jeg tror ikke, kristendommen forklarer, og det tror jeg ikke, altså kristendommen forklarer ikke ondskab, og forklarer ikke ulykke, og forklarer ikke altså de ting, vi betragter som dårlige i livet. Men kristendommen fortæller os, at Gud er med os også der, at vi ikke er alene. Altså, jeg tror, at lidelsen er en del af livet. Det er noget, der hører med. Jeg tror, i takt med, altså fordi man kan sige, at lidelsen er jo ikke forsvundet i takt med, at vi har udviklet vores samfund. Altså, vi har hjælpemidler, der kan klare det ene og det andet. Vi har medicin, der kan kurere et hav af sygdomme. Og det har jo ikke fjernet lidelsen overhovedet. Jeg tror, at lidelsen er et vilkår, som vi mennesker bare er i. Og det må man tage med. Altså, det er en del af livet.
There must be a divine justice. Og det er jo det her, hvad kan man sige, det er jo teodicé-spørgsmålet om Guds retfærdighed, betyder det ikke. Men det er jo egentlig det, man kalder spørgsmål om ondskaben. Altså, hvor kommer ondskaben fra? Hvor kommer lidelsen fra? Fordi vi på en eller anden måde gerne vil have et svar, eller gerne vil have retfærdiggjort lidelsen, eller fordi vi tror, at livet, målet med livet er at gøre det lidelsesfrit. Jeg tror, at målet med livet er at leve det, og tage den lidelse med, der er, og leve det alligevel. Det er at leve på trods af lidelsen, på trods af smerten. Er der ting, som folk, der er syge, vil ønske sig, de kunne? Selvfølgelig er der ting, som folk, der er fattige, vil ønske sig, de kunne. Selvfølgelig er der ting, som folk, der er på flugt eller lever i krig, vil ønske sig, at de kunne, eller ønske, at deres vilkår var anderledes. Men det tror jeg sgu selv de mest malige mennesker et eller andet sted ønsker sig noget, der var anderledes. Og jeg tror ikke, at lidelsen er som sådan nødvendigvis begrænsning for lykken eller begrænsning for livet. Altså, den er bare et vilkår. Så vi må tage det med. Is there a meaning with disease and suffering, and can you use it for something? Jeg ved ikke, om man kan sige, at sygdom eller lidelse gør folk stærkere, men jeg tror, at alle erfaringer, vi gør os i livet, gør os jo klogere på livet. Og selvfølgelig gør modgangen os også klogere på livet, især når vi netop overkommer modgangen, altså især når vi ikke lader os slå ud af modgangen, så bliver man stærkere. Og jeg tror, at modgangen, vi oplever alle modgangen. For nogen er det meget tydeligt, hvor deres modgang er, og andre slås med en modgang, som måske virker triviel eller ligegyldig set i forhold til. Det betyder jo ikke, at de ikke har modgang, bare fordi de ikke er flygtninge, eller at de ikke har en sygdom. Altså, jeg tror ikke, man skal se på lidelse eller smerte, eller hvad det måtte være, som sådan noget, der bare er hvad kan man sige, sådan personlig udviklingsværktøj. Altså, det er en fundamental del af livet. Jeg tror ikke, der er behov for at gøre det til et instrument for andet end det. Men bare at sige, det er sådan, det er, og så må vi skulle leve alligevel. Altså. Og jo, man bliver da sikkert bedre, eller man får nogle nye perspektiver, når man overkommer udfordringer. Altså, hvordan ville livet være, hvis vi fjernede al lidelse? Hvis der aldrig var noget ubehageligt, hvis der aldrig var modgang? Hvad ville der så være at tale om? Altså, hvor ville livserfaringen være? Og det tror jeg er den mest meningsfulde måde at tale om lidelse på, fordi det der med at lede efter grunden, eller lede efter en eller anden stor metafysisk forklaring på lidelsen, det kan man blive sindssyg af. Men det vi kan med lidelsen, det er i hvert fald at afhjælpe andres lidelse. Ikke? Altså, og det synes jeg måske i virkeligheden er den mest meningsfulde måde overhovedet at gå til en tale om lidelsen på. Det er, jamen, hvad kan vi gøre for hinanden for at afhjælpe det? His church is only a few kilometers from here. With a priest like Annas, maybe I should consider going to church a little more. My old friend Sven is a well-known meditation teacher. Through his company, Quantum Seminars, Sven has met some of the world's biggest names in spirituality. Sven is inspired by Eastern philosophies. What does he think the meaning of suffering is? Lidelse synes at være et grundvilkår i vores tilværelse. Men det, der i hvert fald er en kendsgerning, det er, at lidelsen eksisterer. Men vi har så svært ved ofte at acceptere, når der sker forandringer i vores eget liv. Vi klynger os til det bestående, vi vil gerne holde fast i det velkendte og frygter for det ukendte. Men forandring er uundgåelig. Vores krop forandrer sig, sindet forandrer sig, vores tanker forandrer sig, vores livsomstændigheder forandrer sig. Vi kan aldrig, det er som om vi aldrig fuldt ud kan finde lykken eller tilfredsstillelsen bare i bestemte yderomstændigheder. Den jødiske psykiater Viktor Frankl, som var i koncentrationslejre i Auschwitz under 2. verdenskrig, mens han var i koncentrationslejren, så gjorde han notater på små lapper papir med henblik på senere at udgive en bog om sine iagttagelser.
Og en af de iagttagelser, han gjorde sig, det var, at de af hans medfanger, som selv under de der umenneskelige omstændigheder, kunne finde sig eller skabe en eller anden form for mening. For eksempel ved at gøre noget for deres medfanger, ved at trøste deres medfanger, eller på andre måder hjælpe dem. De mennesker var dem, der havde størst chance for, som bedst overlevede koncentrationslejren. Også selvom de måske fysisk var mindre robuste end andre af deres medfanger. Så igen, de formåede selv under sådan nogle omstændigheder at skabe sig selv en eller anden form for mening. Der er selvfølgelig ikke noget i vejen for, at vi arbejder for at opnå bestemte mål, eller for at forbedre vores livsforhold eller yderomstændigheder. Men lykke, virkelig lykke, er altid en bevidsthedstilstand i nuet. Så hvis man prøver at tænke tilbage på de øjeblikke, hvor man har følt sig mest lykkelig, så har det været øjeblikke, hvor man ikke har spekuleret over, hvad der skal ske i morgen, eller hvad der skete tidligere på dagen, men øjeblikke, hvor man har været fuldt nærværende. Så i de øjeblikke, uanset hvilke livsomstændigheder man har, så kan der være de der glimt af lykke, de der højdepunktsoplevelser, som efterlader en dybt inspireret, og som kan give ny energi og inspiration til ens liv. Alting i den her verden forandrer sig. Men vi lærer ikke noget om, hvordan vi skal møde forandringer i livet. Hvordan vi skal lære at håndtere, når der opstår sådan nogle kriser. Når virkeligheden ikke svarer til vores forventninger, indfrier vores forventninger. Der føler jeg, at en form for meditativ praksis kan være en fantastisk hjælp i sådan nogle situationer, fordi at man derigennem kan begynde at opdage, at man er noget mere end bare ens arbejde, end det man er i stand til at udrette og præstere i den ydre verden. Men hele vores samfund er også bygget op på, at vi skal være utilfredse. Vi bliver konstant bombarderet med ord, lyde og billeder, som fortæller os, hvordan vores liv burde være, og hvordan vi skal gå klædt, og hvilke forbrugsgoder vi bliver nødt til at eje, for at vi kan leve et lykkeligt liv. Så der er ikke noget forkert i at handle og agere i verden og præstere. Det er også en del af det at være menneske. Men hvis vi glemmer vores egen indre væren, og hvis vi glemmer den der iboende evne, som vi alle sammen har som mennesker, til bare at kunne være fuldt til stede i nuet, så mister vi selve kilden til vores tilfredsstillethed. Sven and Anis are more or less in agreement that suffering and disease are an unavoidable human condition. They are also in agreement that humans can do something to decrease suffering. That is uplifting and gives hope. I believe that humanity has a future, despite all of the terrible things that happen in the world. One thing is to believe, another is to know. I have therefore contacted the well-known neurologist Troels Kier. Is there a meaning with disease? Jeg tror ikke, der er en højere mening med det at være syg. Jeg tror, at det at være syg er en tilstand, som vi alle sammen kommer i fra tid til anden. De fleste er så heldige, at det er en kortvarig sygdom, så bliver de raske igen. Men rigtig mange danskere går rundt med kronisk sygdom i form af forhøjet blodtryk for eksempel. Og så er der nogen, der rammes af alvorlige kroniske sygdomme, som for eksempel ALS. Man kan sige, at vores hjerne består af et bevidst nervesystem og et ubevidst nervesystem. Det ubevidste nervesystem, det findes i to tilstande. Det, der hedder sympaticus, frygt og kamp, og det, der hedder parasympaticus, afslapning, fordøjelse. Og meditation virker ved at gå ind og skubbe til balancen mellem de to ubevidste nervesystemer, så vi får reduceret frygt og kamp, stress, og vi i stedet for får fokus på afslapning og fordøjelse. Is there any evidence that would suggest that we have a soul?
det giver god mening at beskrive noget, som er ud over det rent hjernemæssige, at der er en eller anden form for personlig oplevelse, som vi kan kalde sjælen. Det at have en oplevelse, som ikke er relateret til direkte fysiske, genkendelige ting, det kan jo være udtryk for en sjælelig oplevelse. Men hvad det præcis dækker over, det ved vi ikke. Man kan sige, at vores bevidste nervesystem dækker over ting som tanker, bevægelser, at vi lytter og ser ting. Og det er typisk noget, der hører hjemme i hjernebarken, de yderste 5-8 mm af storhjernen. Men udover alt det, vi kan være bevidste om, så er der også ting, vi er ubevidste om. Altså, vi er ikke bevidste om, hvad vores blodtryk er lige nu, for eksempel. Og hele det her ubevidste system, det er en forudsætning for, at vi kan fungere som mennesker. Men nogle gange kan vi godt hjælpe det her system. Hvis det er gået for meget i stressretningen, så kan vi prøve at hjælpe det til at finde ro. Og det er jo det, der sker, hvis man for eksempel har et arbejde, hvor man bliver meget stresset. Det er, at man ikke rigtig får tid til at stoppe op og lytte til det ubevidste nervesystem. Meditation er en af de metoder, vi kan bruge til at påvirke balancen i det ubevidste nervesystem. Der findes andre metoder. Løbe en god tur for eksempel er forbundet med en masse stressaktivitet, men bagefter kommer afslapningen, som er med til at få hele kroppen til at fokusere på afslapning, fordøjelse, opbygning af kroppen igen. Andre ting end meditation og fysisk aktivitet kan være søvn eller sex eller andre af de her ting, som skubber til balancen i det ubevidste nervesystem. You have studied meditation for many years. Can it benefit one's health? Jeg tror, at det at meditere kan være med til at støtte en sund levevis. Normalt er vi ikke særlig gode til at definere, hvornår vores krop skal have fred. Og moderne teknologi gør, at vi er rigtig meget på hele tiden. Vores mobiler er altid tændte. Vi tjekker mails om aftenen osv. osv. Det at meditere, det tvinger kroppen til at slappe af en gang imellem. Så jeg tror, at der er et håb for, at det at meditere kan være med til at fremme sund levevis, både for syge og folk, som er raske. Da jeg startede med at forske i meditation i 1990'erne, var det forbudt område. Det var sådan spirituelt, religiøst og ikke noget rigtig forskning beskæftigede sig med. Det, at der er mig og andre, der har forsøgt at finde ud af, hvad der sker, når man mediterer, gør, at der er blevet opmærksomhed på det, og vi ser meditation som en okay ting at gøre, også på direktionsgangene og andre steder, hvor folk højt på strå sidder. I dag er det helt okay at forske i meditation. Det er helt okay at stille nogle spørgsmål om det, vi ikke kan se, hvis man kan angribe det med en videnskabelig metode. Personligt har min metode været noget med scanninger, noget med at måle hjernens elektriske strømme, for at finde ud af, hvordan hjernen reagerer på det at meditere. Jeg føler, at meditation og lægevidenskab kan gå hånd i hånd, men om spiritualitet og lægevidenskab kan gå hånd i hånd, det er jeg mere tvivlende på. Man skal i hvert fald passe på den hårfine grænse, der er mellem det, som lægevidenskaben kan stå på mål for, og det, som er fuldstændig udokumenteret. One of my friends is really into the Martinez cosmological system. On his recommendation, I took part in a lecture about Martinez. It was very interesting. It is a generalization, but there was a clear overrepresentation of middle-aged men with deep brow wrinkles in attendance. In my experience, spiritual meetings of this type usually attracted more women than men. I'm on my way to the Martinez Center in Clint to interview Lena Jeppesen. Lena has a lengthy leadership and management education. On top of that, she holds lectures on Martinez cosmology. During her days as a student, she discovered an interest for Martinez cosmology through a friend. Who was Martinez? What does Martinez say about illness and suffering?
Hele hans værk er skrevet med det udgangspunkt, at læseren er kritisk forsker. At læseren hele tiden holder fast i sine egne erfaringer. Virker det logisk, kærligt og sandt for mig? Og derfor så kan jeg bedre rumme og acceptere og forstå, at jeg er i en verden, hvor der er utrolig meget lidelse, men også hvor jeg er i en verden, hvor der er utrolig meget skønhed, hvor der er store muligheder for nærvær, for empati, men også for at kunne skabe smukke ting, kunst, kultur, litteratur, og vigtigst af alt for mig, et samfund, hvor vi alle sammen kan være dem, vi er, og berige med det, vi hver især kan berige med. Ja, altså Martinus opererer med to begreber. Han opererer med det ubehagelige gode og det behagelige gode. Det behagelige gode, det er alt det i livet, som er smukt og berigende, og som giver os erfaringer, som vi jo også bruger og lever videre på. Og det ubehagelige gode, det er faktisk alle lidelseserfaringerne. Og grund til, at Martinus kalder det et gode, selvom det er ubehageligt, det er netop fordi, det er de erfaringer, som skaber visdom og humanitet og kærlighed i os som sjæle eller som levende væsener. Han arbejder meget med det her begreb, som hedder, at vi alle sammen gør det så godt vi kan. Og han arbejder meget med, at det hjælper i hvert fald ikke noget at prøve at lave hinanden om. Og det hjælper heller ikke noget at bebrejde mennesker, at de ikke har den empati eller den evne til logisk tænkning, som de ikke mestrer. Han beskriver, at ligesom et barn i 2. klasse ikke kan forstå andengradsligninger, ligesom et barn måske, eller en ung i 10. klasse kan, så kan vi mennesker heller ikke, man kan ikke forvente sig, at vi skal kunne forstå eller bruge erfaringer, som vi ikke har gjort os. Og han beskriver, at alle mennesker, som sagt er reinkarnation jo en del af Martinus' verdensbillede. Han beskriver, at alle mennesker kommer til at opleve lidelseserfaringer, og alle mennesker kommer til at opleve behagelige livsoplevelser. Men at begge dele er udgangspunktet for, at vi kan blive fuldkomne som væsener. Begge dele er nødvendige, hvis vi skal kunne agere næstekærligt i den verden, vi er en del af. Begge dele er nødvendige, hvis vores handlinger skal være logiske, og han bruger begrebet at være til glæde og velsignelse for alt, hvad vi kommer i berøring med. Er der en mening med sygdom? Martinus ville sige, at den skaber fuldstændig unikke livserfaringer. De erfaringer er skatte, som vi har med os. Det er hele det, der er baggrund for, at vi overhovedet kan være det menneske, vi er. Og at hver gang vi oplever lidelse eller sygdom eller anden form for ubehag, så vil det hele tiden forædle os. Så vil det hele tiden være det, som danner hele grundlaget for, at vi ender op med at blive det, han benævner som fuldkomne væsener. Og igen, hvad er hans definition på et fuldkomment væsen? Jamen, der siger han, et eksempel kunne være Jesus for eksempel. Hans adfærd, hans måde at være i verden på. Og når alle på én gang kun vil være til glæde og velsignelse for alt, hvad man kommer i berøring med, så kan det ikke undgås andet, end at vi får skabt en kærlig verden. Den verden, som i virkeligheden måske nok er den verden, vi alle sammen håber på og længes efter. Jung says that we can be healed by illness. Martinus says that disease and suffering is a necessary part of human development. According to Evelyn, I ran away from my life in ancient China because I had not learned humility and I was too proud. I remember what Evelyn said. But this life is very important to not run away in fear or in frustration back negatively into yourself.
It all makes sense to me. Each person must come to their own conclusions. I can't run away from this life. Of course, I could have my ventilator switched off, but life is way too wonderful for that. I still have a bit of pride and vanity left, so I plan on being around a little bit longer. Illness is not a punishment. As Lena says, it is just the uncomfortable good. Beauty and wealth is not a reward. As I interpret Martinus, it is just a small bump on the adventure of evolution. Thank you to all the wonderful people that were willing to use their time on my little study. It has been very interesting to hear all of the different viewpoints. It seems as if there's a need to find a meaning with all this misery, suffering, and disease. It is so wonderful that there are so many perspectives. If we all believed in an absolute truth, wouldn't it be a little bit boring? As long as a single flower exists, we cannot rule out the possibility that a higher world exists. Martinus.